Også på en af virkelig lækkert stikker. Ekipagen, der har på banen nu, det er start nummer 17. Emilie Albinus, Jakobslev, på bordet, Snow. Start nummer 18, Camilla Løgge Rasmussen, der kommer tilbage fra Skop. Og nu er det sidste ben. Man kan lige så godt sætte sig en ben. Det var flot. Der var lige et sekund, hvor jeg tror, at skulle stoppe der. Det var også tæt, det der, ikke? Det er det, der går for vinder, jo. Der var ingen gode videre. Ja, det er også til sikkert at tage Så burde var han heller ikke. Han har noget lavet deroppe, så... Men for 10 til 11, der bliver jo næste. Jamen, hun skal højere via landet, og så tage. Men det vidste hun ikke. Så har jeg så slet gået nærmest fint. Det er stærkt. Ja, det var ikke i tvivl om, at det var det. Og så rundt. Jeg har sådan nogle beklagelige vending dernede fra, men kigger man på hele tiden. Det skulle også have, så det gør med. Det går jo. Der er sådan, jeg